Jacob sikkert også med på den. Michael, pas på! Okay. Fuck. Er Carlsen ikke lidt tøs? Carlsen på target. Carlsen på target. Tag det nytår, mormor. Godt nytår, mor og far, mormor, bedste og søster. Og alle sammen. Og alle sammen, som vi ligesom kender, ikke også? Også Bodil, ja. Og Carlsen på taget. Og alle sammen her. Ej gud, hvor den er svørgen, mand. Du stommede i København. Jeg vil da krudt af, mand. Det er ikke for sjov, jo. Derovre. Jeg løber seriøst, hvis det er heroppe af dig. Jeg løber væk. Nej, Sanita. Nej, hvor er det fjern, mig. Kunne vi ikke sådan lige på den her? Hvad? Det er da god at lære navnet. Og kæft, det er jo rystet lort, det her. When you love somebody, Se, bare på jorden. I love you. Nej, de må ikke være her. De må sige, hvor stort det er at være her i dette vindue. I kommer på Facebook. I filmer jer. Stærker. Ja, det gør så. Det bliver langt værre. Det var meget fint for mig, det her. Hvad? Ja, det kommer på Facebook. Det er slet tagget. De bliver slet ikke engang tagget, men jeg kender dem ikke. Jeg tagger dem. Okay. Se bare på Anders Carlsen. Wow. Okay, jeg fik lige champagne. Har du taget mit? Skal du have brækt det, eller hvad? Der er ikke herude. Ej, der kommer en raket! Jeg kan ikke se. Jamen. Ej, der var en raket. Ej, nu er det lykket. Lykke, stop! Don't do it! Det er sådan noget, det ikke blæser i år, ligesom det der. Lykke på at finde på pistolen derinde. Ej, jeg tror, den kom med, sgu. Nå. Glædelig nytår! Godt nytår. Ej, en lille hund. Og stadig en lille vovse. Det er hvad? Det er sådan min farmors hund, Max. Har du mødt den? Nej, Den blev aflivet den 25. december. Jeg håber, Ingeborg har det godt derhjemme. Meget skink. Det var fint, at flere Ja, vi kunne komme op og tage. der er spist mange pølser. Det er Carlson. Carlsen! Anders! Jeg filmer det fine fyrværkeri. Ej, kom hun igen. Lille bøsse. Det skal jeg have. Lille bøsse. Lille vovse, sagde Du sagde jeg. lille bøsse, kan man. Nej, jeg sagde lille vovse. Ja, lille bøsse. Lille vovse. Du sagde lille bøsse. Lille vovsehund. Bøsse. Bøsse. Jeg skal have en bøsse. Har han min... Hvad han... Du er meget På de bøsse. ting, der er et spoiler. Nej, de er fine, var. Meget smart. Jo, det er. Carlsen, der sidder ikke... Okay, nu er jeg snart optaget i 4 minutter. Så meget på Facebook. Nu har jeg sagt det 3 gange eller sådan noget, Camilla. 4. Skal jeg sige det igen? Fang! Kedeligt. Nu kommer der igen til. Ej, nej. Ej, nu stoler jeg ikke på den her. Torkild, nej. Torkild, det gør du ikke. Torkild, Torkild siger nej. Ej, den tager jeg ikke sikkert altså ikke. Jeg er klar til at løbe. Det kan godt være sådan lige lave sådan en regning. Altså, så skal du lige op. Jeg kan vise det. Ej! Wow! Hvorfor er du ikke så fan? Nej, positiv. Den var flot. Ej, den var det kedeligt, hva'? Du skal være positiv. Jeg er positiv. Ej, hvor er det yndeligt, der. Lykke. Clearly now the rain is gone. I can see obstacles in my way. Ej, det kunne vi ikke se for helvede. Er der stjerner? Højpis. Jeg kan se
Det kan jeg heller ikke. Hallo. Hallo. Det er bål eller bønner. Bright sunshiny day. Hey. Ui. Ej, han løg på armen. Og i armen af filmen. Hvor meget har du filmet? Nu er jeg sådan op på 4,5 minutter. Nej, 5,5 minutter. Der kommer en bil. Det var da mærkeligt tidspunkt at købe. Okay, prøv lige at blive ikke bange af. Billede, mand. Ja, det er det ikke. Det er en flot bøde, mand. I en rød bil. Det kunne ligne, det kunne det. Det kunne det altså ikke, kunne det ej, kunne det nej. Det kunne det godt, altså. Det kunne det altså, kunne det ikke. Hvor nogle bedemænd, de har i Gabel, vel? Jo, det ved jeg, fordi jeg bor meget tæt på. Og der er nemlig ikke nogen. Nej. Jeg er Gabels bedemand. Ej, det var jeg ikke forberedt på. Så, satan da. Ej, det er flot derovre lige nu. Se. Hej. Så var der i Karlsson. Det er godt så. Karlsson, der er ild i din hat! Tillykke, Anders. Der er ild i din hat! Det var ikke godt. Der er ild i din hat! Men jeg vil ikke se et lysglimt, når man kan ikke se en skid af det. Fucking lort. Altså, der er sikkert rigtig dårlige muligheder for at se, hvorfor du vil. Åh, det her! Ej, der kommer også en der nu. Nej. Der kommer en der. Okay, putte rør. Der er sådan en. Wow. Der går ikke til. Det var flot. Det var satme flot, da. Skal jeg snart stoppe med at filme? 7 nu. Okay. Det er meget godt. Signalerede den ikke lige, at vi sætte den herinde? Prøv at simulere, at det var dig, der skulle tænke den om det. Nej. Tag den der. Ej, det går galt, den der. Nej, det gør den ikke. Nej. I hvert fald ikke lige her. Ej. Ui. Ej. Det er ikke så meget, der bliver fyret af, synes jeg ikke her i Vojens. I forhold til Toflund. Vi bor lige sådan, så vi kan kigge ind over Toflund. Så bliver der bare knaldet, eller hvad? Det gør der. Der bliver knaldet, så er det bare der. Ej, nu stopper jeg snart. Så.